Åh, hej folkens! Åh, hej! Vi er tilbage. Næh. Jo, vi det er. Jo, vi er tilbage. Nej, vi er ikke. Okay, vi er ikke tilbage, folkens. I ser syner. Minecraft-expeditionen er færdig. Yeah. Ja, så derfor er det derfor, I ser en video nu, ikke? Det hedder Minecraft-expeditionen episode et eller andet diller. Minecraft-expedition diller. Jamen, det kalde den det? Det er fordi, at vi er desværre færdige med Minecraft-expeditionen. Vi kommer aldrig nogensinde til at lave nyt det. Nej, nemlig, så nu laver vi, eller nu kommer vi til at lave nogen, der hedder Expedition diller. Sådan der, vi blev lige forstyrret. Og du stod i døren, så blev vi med at spam. Undskyld. Det der er sådan dit og mega irriterende at høre på. Undskyld. Folkens, jeg tror vi ved hvad vi skal lave. Vi har fået samlet helt vildt meget gunpowder sammen. Så gæt hvad vi skal med dem. Så vi skal ud og finde noget. Vi skal ud og finde noget sandfæl. Vi skal ud og grave sand. Hvor er det en dejlig fritidsaktivitet. Vi skal ud og finde noget sand. Vi skal besøge en strand og se, om den har noget sand. Tror du egentlig, der findes flere sandkorn, eller om der findes mere vand? Hvad? Sådan, der er jo meget vand i hele verden. Men, ja. Men sådan, hvad med sanden? Sådan, hvad eneste sandkorn? Det ved jeg ikke. Hvem ved? Det er også det. Der er nok ret meget, jo. Der er også noget på bunden af haven og sådan noget. Jeg kan ikke lide at faktisk seriøst diskutere det. Så begynder jeg at sidde og overveje det. Oh my god. Yay. Sviske! Det er den der fucking hacks pickaxe der, mand. Pickaxe. Så jeg er bare mega fucking sløv, abe, og du er bare sådan her. Jeg bruger den skov, det er det værste af det. Jeg undrer mig stadig over, om Blix bruger dig, om de egentlig laver nogle lyd i virkeligheden. Det tror jeg ikke. Fordi jeg tænkte sådan i Minecraft, sådan, hvorfor kunne de ikke lave et eller andet Blix-lyd, når man dræber dem? Sådan. Det kan nok lyde lidt ulækkert, men... I vandet kan man jo ikke rigtig så godt høre noget på samme måde. Nå ja. Så jeg ved ikke, om det er så ret ueffektivt at sige noget i vandet. Jeg tror da ikke rigtig, at en fisk siger noget. Den siger ba-ba-ba-ba-ba-ba. Den siger blup. Den siger blup. Men det gør den. Den siger blupsvæske. Det kan du ikke aktivere. De har sådan nogle mærkelige munde. Og hvis man skal spille tilbredt, skulle ligge et æg ind i dem, okay? Ja, nemlig. Og så skal du smadre dem ind i væggen og trampe på dem. Ej, de videoer, dem skulle man næsten... Det er sådan, som Rita laver mad. Ja. I skal bare søge på How to Basic, og så kan I finde alle mulige lækre retter til, hvordan man laver mad på en meget, meget simpel måde. Det er rigtig godt, og det er nogle rigtig gode tutorials, de er nemme at følge. Ja, de er meget, meget nemme at følge. Du skal altså huske at have et æg ved siden af sig. Ja, og problemet er også bare, at hvis ikke følger det rigtigt, der er nogen, der har oplevet det, altså der gik ild i deres hus. Ja. Ej, hvor er det godt det her. Virkelig godt sådan, at det var, altså han, der var ingen, der mente, at det var misledende, fordi at han havde prøvet det, og så, ja, altså det var gået ild i hans hus. Ej, det var godt. Ej, de videoer, det virkelig var de fucked up måder, man kan lave mad på. Sviske, hvorfor har jeg gået herover og samlet der, langs stranden, når vi har en fucking ørken ved siden af? Her er der bare sand til det. Så det vil noget. Sviske, kan du lave hacks? Sådan lige sige. Drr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 r
Det smadrer en pickaxe lidt, men fuck. Den har unfreaking 3. Fuck. Og en fishing CEV. Puh, der var sådan nogle hyggelige lyde lige før. Åh, vi meget kunne høre en får. Tænk, hvordan du sagde det, tænk sådan, jeg kunne bare høre et får sådan. Sådan, det er meget uhyggeligt. Nu har vi nok fiske, fordi jeg tror, det er fint. Ja, nu har vi nok, for jeg tror, det er fint. Ja, fint. Ja, fint. Hop, hop. Vi kan også have nogle kaktusser. Tviske, ved du, jeg tænker? Skal vi ikke måske gå den vej, vi ved, at det andet ligger? Så kan vi måske, så kunne vi måske også lave en lille base derhen af. Hvis nu vi finder det, så kunne vi lave en base over det eller andet. Og sådan en mini-base. Især fordi vi har de her ender chests, altså de gør en del. Ja, netop. Og ikke kun det.
Hvis nu det er sådan, at vi så er heldige, så kunne vi måske lave en vej i netter mellem de to steder. Det kunne være ret nice, hvis det kunne lykkes. Det kunne være fedt, hvis vi kunne det. Hvad var det nu, vi er på vej tilbage? Åh ja. Skal jeg lave dynamitten bare nu? Ved mig ligner det, der svømmede i ånden ved gulvet, sådan ved træet. Jeg svømmer ikke. Skal jeg bare lave dynamitten nu? Hvorfor ikke? Nej, det er for sent nu, for nu har jeg lavet det. Nå. Fuck, vi får mange! Du kan kun sove om natten. Nej, jeg kan også godt sove om dagen. Ja, du kan især. Nej, ifølge Minecraft kan du kun om natten. Du kan sove endnu mere. Man kan ikke kun om natten. Du kan sove hele dagen, hvis det skulle være. Yeah. Nej, det er ikke mere dig, der kan det, svensk. Det kunne du for 2 år siden. Ikke derfor, jeg før kom til at sove til sådan klokken... Hvad var det? Var klokken ikke 4? Det var 4:05, der kunne du sove så længe til. Det var ikke så rart i længden. Også det der med, at du kunne blive op, så solen stod op, så det må egentlig være ret trist. Og det er ikke svært nok, altså det er svært nok, fail. Det er ikke så svært, hvis man sidder og laver et eller andet, der er sjovt eller sådan noget, så... Jeg tænker bare sådan, er det ikke nederen det der med, at man har været op så længe, og så tænker man sådan, åh, nu begynder solen faktisk, og så i stå, sådan er det ikke det. Jeg kan godt forestille mig, det er en rigtig trist følelse, fordi det er ret så sjovt, når man ved, der er mørkt, og ikke når solen er ved at komme frem. Så skal jeg have en idé. Jeg har så godt nok kun prøvet det én gang. Det der med solen? Ja, men det var også fordi, jeg var sammen med nogle andre der. Og så prøvede de at holde mig vågen, og jeg var pisse træt. Og så endte jeg med at være overtræt, så jeg kunne slet ikke sove. Og jeg var overtræt i flere timer, og det var bare de to andre, de begyndte at sove. Jeg var bare sådan lidt... jeg vil gerne sove nu, jeg kan ikke. Det var bare nederen. Fiske. Vi skal lige ud og finde en ko. Eller nej, jeg kan bare tage tingene med. Kom. Skal vi malke vores tinterer? Nej, det er fordi, jeg har tænkt, vi skal tage et enchant-bord med. Fordi, du ved, vi kan jo godt lige pludselig stå med level 30, og så er det jo synd, hvis vi skal sidde og bare spille en masse XP. Så kunne vi bare lave enchant med det samme. Det kunne være en god idé. Sådan bare et med, så det fylder jo ingenting. Nej. Eller have den i ender chest eller sådan noget. Nå, det er rigtig ender chest, for så kan vi have børnene ind også. Ja, netop. Smartass. Og så skal vi gå mod den vej der lige nu, som The End ligger i. Altså, eller Strongholdet er det. Gør vi det nu? Tja, vi kan så godt bare tage eventyr den vej. Ja, det synes jeg også. Vi har alligevel ikke rigtig været den her vej særlig meget igen. Hvis vi går direkte lige ud her, så kommer vi ud et sted, hvor vi ikke har været ret meget. Den her vej? Sådan, lige direkte ud, hvor jeg går den vej her nu. Åh, så vi er på eventyr nu? Ja. Har du det hele med til eventyr? Jeps. Det har jeg egentlig altid. Og jeg har burn day. Snyd. Ja, det bedste, jeg har sådan 7 andre burns stående nede under. Det er mega snyd. Jeg skal også lige kigge i de her blade, de her ugeblade, eller ikke ugeblade, men de her blade, man får hver uge. Og man reklamer, svisk. Reklamer? Jeg kunne ikke det rigtige ord! Jeg ved ikke, om jeg skal vælge at bruge mit svær mod skeletterne eller dig! Nej, hey! Du ved godt sådan noget, som kærestevold, ikke? Det er meget alvorligt. Er det? Det må du ikke. Når man ikke plejer med at sige det omvendt, er det jo mand, der... Ja. Ligesom hvis en mand blev voldtaget. Ja. Jeg kan ikke lide det der, tror jeg ikke er sket siden episode 40 eller sådan noget. Så er der party! Eller jeg tror faktisk, det er sket rigtig mange gange, det der, hvor jeg bliver forskrækket over en creeper. Ligesom med episode 1, det blev det også. Nej! Det var ikke sjovt! Det lader det sjoveste skrig! Folk blev bare ved med at kommentere mig sådan... Det var mega godt! Det var ikke sjovt! Jeg også synes, jeg var egentlig meget generet. Jeg var faktisk ikke så generet igen. Kunne jeg lige først? Du var meget generet i starten. Du sagde næsten, du sagde ikke ret så meget igen. Du sagde faktisk ret meget, men du var ret sådan... Du tog ikke jeg var stadig lidt meget. Usikker på mig selv. Fordi det er også noget, som alle ser. Ja.
Det er måske stadig en lille smule. Åh, vi skal prøve at se den creeper der, hvor ked af den er. Nååååh. Den er bare sådan helt alene. Creeper, skal jeg give dig varme? Åh, ups. Den fik godt nok varme, ja. Ja, det er ligesom det der med at give en person, eller give en person en tændstik, og de vil være varme i et par, i få sekunder. Giv dem at sætte ild til dem, og de vil være varme for resten af deres liv. Nå. Sådan en smørk humor. Altså sort humor, det kan godt være sjovt nogle gange, men nogle gange kan det også godt blive lidt for meget med sort humor. Men sådan, det skal bare ikke overdrives. Jeg synes tit sådan noget, det kan være sjovt. Især hvis det bare er sådan noget, oh my god, what? Det er ligesom den der, et æble om dagen holder lægen væk, hvis man kan stå hårdt nok. Det jeg vil have kød! Altså, hvad sker din nu? Altså, da du sagde, at det gamle er kød, troede jeg ikke, det var mig. Du hvorfor er der mange gris? Altså, du er jo også en grisbas, så tjek mig så. Grisbas! Jeg kan lige, jeg var sådan, jeg vil ikke køre, og så skurrer du bare mig. Jeg kan godt lide det der med, at der er så meget, at mit bu er så nice, så den one-shotter dem. Og fordi den er ild, så laver den cooked meat. Det er helt vildt sweet. Ja, nemlig. Det er helt vildt nice, at dit svær ikke fire aspekt. Sweet? Hmm? Hvad? Om du skulle til at sige sweet? Det sagde jeg faktisk. Yeah. Er der noget galt i det? Det lyder... Ej, jeg vil være dernede. Har du et sweet problem? Ja, det lyder underligt. Nå, jeg kan også begynde at kalde dig for sweetie. No! Never, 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 never. Jeg er sweet. Never say never. Never say never. Hvorfor? Sviske, kan du lige forklare mig det her? Hvorfor lige her, ikke? Lige her lå der 13 ja, skinner. What? Jeg ved godt, vi garanteret gået her før. Var der 13? Ja. Jeg tror kun, du var... Sviske, ja. Hvor kommer de fra? Jeg tror, vi har gået her før, og så har spillet bare ikke slettet dem endnu, fordi den sletter kun sted, eller tingene, hvis de ligger i 5 minutter, og nu bliver rørt. Imens... Hvordan fanden skete det? Hvordan fanden skete det? Jeg vil skyde grisen. Det var tredje gang, der er det sket. Nej, men du stod bag mig. What the fuck? What the fuck? Du tager min XP. Kød og XP, kød og XP. Du tager min XP! Ah! Grisbas, åh her. Kød og XP. Hvad er derfor, det er derfor, du bliver ramt over sådan, åh, fuck, nu er en creeper, der vil dræbe mig. Der er også en creeper der. Du ser så trist ud i din dims. Din noob. Jeg gør det, du synes bare, du skal sige din noob. Hvor er det åbent? Det er derfor, den er så trist, søske. Se, grisbas. Wow, du er lige ved at ramme mig igen. Ja, jeg forstår stadig ikke, hvordan det er den anden, der lige før ramte dig. Her er det sådan lidt fest med får og grise. Rave party her. Nej, ikke et rave party, ikke et rave party, men... Rave party! Et rave party, det kan vi også arrangere. Hvornår... Åh, ja! Hvornår er zombie begyndt at blive hyrder? Hyrder? Oh my god, Swiss, nej! Det er sådan en forflok, og så går der sådan en zombie rundt ved siden af den. Hyrde. Og så er der sådan et stort får lige som outsider. Jeg kan vi ikke skyde det? Ups. Åh, Swiss, nej! Det værste, det vil folk sige. Ja, nemlig. Dø, sorte får, du gør kun problemer, guy. Oh. Det er så sjovt, folkens. Og det var sådan, folk kan ikke sige, du er racist, fordi jeg har jo overvejet, at jeg heller ikke er nu. Jo, du er. Alle er hvide indvendige, og guy. Ej, det, ej, for fanden. Alle er sgu ej, det minder mig om noget, det minder mig om noget. En fortalte, ikke? Ja, der var en, der gik på, på sådan et lærerseminar. Mm-hmm. Og hun troede helt ærligt, at alle mørke, de var faktisk slet ikke mørke, men hvis du, altså de var faktisk hvide. Hvis du skulle bare, sådan vask, eller ikke vask, det var, hvis du skulle bare skrabe lidt, så var man hvid under. Og hvem troede på det? En af dem, der faktisk kunne blive skolelærer. Det der, det er bare... Ja, at det var bare sådan, at de bare lige skulle skrabe lidt på huden, så blev de hvide. Så bare, nej! Nej! Det skulle være højt, da hvor hun sagde det. Det var vist bare helt ærligt men. Det var også nogen, der troede, at månen var større end solen. Fordi den så jo større ud. Åh, lol. Bare sådan, seriøst? Det er også det der med, at 13% af USA's befolkning tror på, at månen er lavet af ost. 13%? Sådan helt ærligt?
Så kan jeg få med dum. Jamen, det er sådan, det kan jo prøve at være børn overvoksne. Selvfølgelig ikke, det er jo ikke råden, vel? Men hvor så lavet af ost? Så nej. Det er så sjovt, for at kan være så fucking dumme. Ja, nemlig. Det er bare sådan, hvad? Ej, især det der med, at måne er større, eller mindre end solen. Ja, nemlig. Også det der med, det der for at være millionær, det der med, hvilke af de her ting er større, og så er der en elefant, månen, og så var der solen og sådan noget. Eller og sådan noget. Og så havde personen svaret en elefant. Oh my god, troede hun det var et snydespørgsmål, eller sådan noget? Jamen, det var et spørgsmål om, hvad for en af de ting, der var størst. Månen, solen. Og så var der en elefant, og så var det en myre eller sådan noget. Så seriøst, en elefant! Oh my god, hvor det... Og det var direkte i et program, hvor man skal være mega klog, og men så svarer man så dumt på det. Det var en af de første spørgsmål, de er jo altid så fucking dårlige. Det er så sjovt, når du ser folk fail i dem. Jeg mener også om et tidspunkt, der er også den der er millionær, der var der på et tidspunkt en, der var bare sådan en nørd, ikke? Og han var bare mega selvsikker, og han var kommet videre til spørgsmål nummer 5 eller sådan noget. Og så svarer han bare med det samme, og så var sådan, wait, no! Og så tager så er det bare sådan, at han ikke engang tænkte over, det er det der. Så var ham der verden, hvor de havde sådan noget, er du helt sikker? Sådan direkte, hvor man lige skulle, næsten kunne høre, at det er altså ikke rigtigt. Så det var sådan, ja, det er helt rigtigt. Så nej! Så tabte han. Fuck, hvor godt. Og der er også ham der, den anden fra Hvem er Millionær, den der er mest populær på YouTube. Ham der kunne alle svarene uden hjælp og noget. Og så der var han så endelig, hvor han er til det sidste spørgsmål. Så ringer han jo til hans far. Altså han vil jo gerne ringe til ham. Nå ja. Og så det eneste, han siger til hans far, det er, jeg kommer lige hjem med, hvad var nu, $1,000,000, tror jeg, det var, eller sådan noget. Det sagde, at han nok skulle komme hjem, og så kommer han med svar, og så vinder han. Det er så fedt. Det er så fucking nice lavet. Det, jeg synes, det var så fedt gjort, da han gjorde det. Det var så epic. Kæft, men hvor kan der ikke have haft et grinflip? Ja, de der værter der, som bare sådan, er sådan spardags, der lige ringer til hans far, for at sige, hey, jeg har fået 1,000,000. Ja, nemlig, det var sådan bæst. Jeg tænkte, hvor pinligt det ville være, hvis det så var forkert svaret. Ja, og det ville egentlig være ret sådan trist at komme hjem sådan, far, jeg vandt ikke alligevel, og undskyld det, jeg sagde i røret. Ej, det må være pinligt, man må sgu da være rød som en tomat bagefter. Som en tomat? Ja, ikke, fordi du sådan, hey, er det en hund? Hundevalp! Rose! Jeg har faktisk noget, vi kan give den. Sådan, nu er det min. Ja, det! Kan jeg ikke også give en kød? Okay, jeg kan give en kød. Hvis jeg slår på dig nu, ikke, så angriber hunden dig. Hvis du gør det bare ikke! Jeg vil også have en hund her. Nej, jeg vil have den! Undskyld. Nu har jeg to. Nej, kylling! Dire chicken. Den cake. Sviske, så var det ikke noget, vi pludselig skulle have nogle kyllinger eller sådan noget? Eller hvad var det, vi skulle gøre med kyllinger? Nå, nu kan jeg godt huske det. Hvad var det? Det var de der byer der, hvor det var de der med de vegane kyllinger. Der er det svensk, prøv at kigge! Ha? Her har vi været. Hvordan ved du det? Prøv at se! Var det her? Sviske? Vi skal lige se datoen. Ja, for der er en dato på den. Ja, vi lavede det. Det kan jeg godt huske, vi lavede. Og jeg kan også godt huske, hvad du gjorde der konstant. Du blev ved med at lege med ild og vandet. Svens, nu gør du bare ikke igen. Du blev bare ved! Fiske! Ej, hvad står der? 24.6. Seriøst? Det er, hvorfor har vi glemt at gøre det for nylig? Det er sgu da mega sjovt, jeg havde aldrig regnet med, at vi skulle se det her sted igen. Og så står der mit navn, hej! Jeg havde aldrig troet, at vi faktisk skulle finde det her sted igen. Ja, jeg har heller aldrig troet, det er 3 måneder siden, Fiske. Det er egentlig underligt at tænke på at komme hjem, og sådan komme tilbage sådan. Ja, ikke? Det var 2 dage inden min fødselsdag. Fuck yeah. Ej, det er så sjovt sådan noget der. Er det sweet? Hvorfor har vi ikke gjort det noget flere gange? Jeg tror med det her, vi har lavet en... Nå, ja, det er rigtigt. Ej, jeg synes, det her, det er virkelig fedt, det er en af de første episoder, nemlig, det her. Det er nogle af de første 10. Ja, faktisk, det er en af de første. Fuck. Fuck, og vi kommer tilbage her. Hej. Svæsk! Det var med celebration. Så det er sådan, du behandler piger, du slår op med bøffer. Ja. Det var også det i virkeligheden. Det ved du jo alt om. At slå piger med bøffer? Ja. Altså sidste gang, det var der en engelsk bøf.
Så bare, du må jo tage det som en prestigefyldt ting at blive slået i hovedet med en engelsk bøf. En ret dyr bøf. Nej, svensk! Jeg tænkte lige, jeg kan lige så godt lige lave så imens, at det her lige smelter fra et crafting table. Jeg kan ikke lige have kaldt kødet skulle smelte. Dejligt smeltet kød og noget. Ja. Så kan jeg lige lave noget TNT og alt det der gunpowder, vi har fået undervejs. Gunpowder. Har du noget gunpowder? Noget gunpowder? Nope. Jo. Men hov, vi kan... vi har ovnen, og jeg har jo stadig nogle grisekød. Jamen det tænker jeg også, jeg har også en del. Jeg har tre. Jeg lægger bare lige nogle planker ind. Noget træ er ikke. Jeg har også kyllingen. Yummy! Hvor er det ikke sjovt, vi finder tilbage til her til? Ja, vi burde næsten sætte et skilt nyt. Et tilskilt. Ja, skal vi gøre det? Vi sætter et skilt igen. Jeg ved, hvor det skal være. Lige under? Eller sådan noget? Ja. Se. Jeg har lige lavet skilt. Lol, man får tre skilte nu, i stedet for et. Se, nu kan der være en otter. Så skal vi skrive, hvad er det nu i dag? Fuck, det er den 30. i 9. Med andre ord, det er faktisk oktober i morgen. Ja. Syret. Jeg synes, indtil videre, det her skoleår egentlig gået hurtigt. Sådan, jeg begyndte i august, det føles ikke sådan, og nu er vi allerede snart i oktober. Det er gået stærkt. Det er mærkeligt. Ja, det er rart. Det er stadig som vinter. Hvor er det sjovt, hvor tænk på lang tid der er mellem de to datoer. Sådan det er 3 måneders forskel. Du ved, så har det... så skal vi nå ikke ned til den her steds 3-årsdag. Nej, 3-månedersdag, fuck. Svisk. Tog du mine bøffer og mit træ? Nej. Yay! 22. Tjæsk! Ikke mere ting! Du får rundt kød, det elsker du. Jeg kan bare huske, du var en mega troll her! Svæsk! Nej! Jeg kunne bare ikke sige ild til dig. Og det var sådan, du sagde intet til, hvad du gjorde det bare konstant. Jeg var sådan, hvorfor gør du det overfor mig? Det er fordi, det er mit job. Jeg tænker så, hvorfor havde vi de der 13 stier? De der 13 dimser der, altså, what? Jeg tror i starten, du havde fået på de der skeletter, fordi skeletterne var lige foran. Ja, ikke? Det var nok godt nok noget nyt, man kunne få i 1,3, så sådan, de var der helt random. Kan man få det i 1,3? Det er et meget, meget godt spørgsmål. Bøndag. Det er snyd, du har det, det smager så godt. Jeg hælder det op, jeg hælder lige op i et glas. Hvordan gør sådan en energidrik, som man ikke måtte sælge mere eller sådan noget? Hvad for noget? Var der ikke en eller anden... 20 sekunder. Var det ikke? Ej, der går endnu! Nej, Svæske, du er bare, du var væk! Nu er jeg under vandet, så nu kan du ikke se mig. Jeg kan ramme dig. Nu dør jeg. Du må ikke drukne! Luk. Ikke under brændende op. Jeg vil lige sige brændende helvede, for fanden. Op med dig. Jeg kom der. Ja, ikke? Jeg skubbede dig. Kom. Hvad var det, vi snakkede om? Hvad var det? Vi snakkede om burn. Ja. Om der også var en eller anden energidrik, der var ulovlig eller sådan noget. Var det ikke i starten? Var det i hvert fald Red Bull? Den var på et tidspunkt ulovlig, fordi man ikke rigtig vidste med stoffet taurin, om man måtte sælge eller ej. Men taurin, det er der jo i alle energidrik. Ja, Pretty Bunch, nu alle de der er kommet med tiden. Men før i tiden var der ikke nogen i Danmark, der havde taurin, fordi man ikke måtte sælge det. Hvad er taurin egentlig? Det er et eller andet mærkeligt, et eller andet stof, det skulle sige til at give energi, eller noget mærkeligt. Jeg kan ikke huske, hvorfor man bruger det. Så man ved ikke, hvad taurin gør? Jeg kan ikke huske, hvad det er. Vi har på et tidspunkt kigget i pakkes på Wikipedia sammen. Ja. Jeg kan ikke rigtig huske, at vi fandt ud af, at det var bare et eller andet, med det gav energi. Og der var jo noget med, at det eneste, faktisk den største grund til, at man regner med en property, det er fordi, det lyder lidt awesome, ikke? Sådan Taurus, det er jo en okse. Det lyder som en dinosaur. Det er vist noget med, den okse eller sådan. Hey, Svæske, skal vi ikke gå herned?
Har vi... Vi skal da ikke lys dernede. Nej, jeg tror, det kommer fra noget andet. Jan! Jan! Svisk! Ja? Svisk! Svisk! Hvad? Yeah. Hvorfor skulle jeg absolut foreslå det? Jeg redde dig. Åh, jeg så længe jeg ikke lavede en. Ja. Nej. Prøv at se, hvor en stor grot der er egentlig. Det er en meget stor grot, og jeg tror ikke, vi har været i meningsskakten. Vi har ikke været hernede før. Fiske, nu løber du ikke fremad her. Nå. Ja, det er nemt, du ikke løber fremad nu, for der er ikke noget. Næste. Fordi det er ikke sjovt, du løber fremad. Måske. Okay, den vej kan vi ikke gå. Den her vej kan vi gå. Jeg håber, I ikke har været her før. Går der masser af kul? XP-jagt! Åh, ja, faktisk! Fuck, hvor er så meget XP egentlig. Hvad? Man får egentlig meget XP ved det. Ja, det er også det, der er sådan, jo, det er sådan, når der er kul, så er det ikke fordi, der er lidt... Oh my god, hvorfor lægger det så meget? Ja, det lægger lidt for mig i starten. Nu lægger det mindre for mig. Gør det ikke her? Det var meget efter, at begyndte at slå kul, at det begyndte at lægge. Jeg tror bare, det er dårligt. Så er en creeper. Den tror, den er med op til os. Hej, creeper. Åh. Du fik en tabby sur. I'm sorry. Sorry. Men ja, jeg synes bare... Åh, lol. Oh. Naturligt springvand. Nå ja, der var også de der, der hed burn shots eller sådan noget. De var vist ulovlige. Det er de der, de lyder virkelig klamt, synes jeg. Der er vist, det er sådan... sådan 160 milligram sådan det der eller koffein i bare sådan 5 gange eller et eller andet så meget koffein som der er en normal energidrik. Det giver virkelig et shot. Så altså det er lige så meget koffein vist som der er i en i en normal energidrik, hvis du drikker den helt. Det er slemt. Vist eller sådan noget. Det er sådan noget med det større. En af dem, jeg så i hvert fald i Holland, den svarede vist til to kander kaffe eller sådan noget. Sådan, holy fuck. Fuck. Ja, okay, så kan jeg godt forstå, hvorfor den gik hen og blev lovlig. Jeg kan huske, der var en fra min klasse, han sagde, jeg synes, de smagte godt. Og det var sådan, jeg prøvede også altså, at søge efter, hvordan de så ud. Og det var sjovt, når det er sådan et burn mark, så er det jo det der flamme noget. Og så når det er sådan en lille dims, så ligner det nærmest en sikkerhedsadvarsel. Fordi det er sådan en ildlogo, de har burn. Og så det der med, det er sådan en lille dims, der er sort, så tænker man sådan, åh, en sikkerhedsadvarsel. Det er sådan et burn, motherfucker. Okay. Sådan, du kommer til at brænde indenfra. Burning, jo. Bernie. Et navn. Bernie? Det er et fedt navn. Det er også godt lidt anderledes, men... Det er lidt lederen. Ernie. En Bert. Bert. Lad os prøve. Skal vi boom boom her? En boom boom? En boom boom? Jeg skal vi boom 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 boom. Boom boom! Vil det vores kodesprog for eksplosion? Jeg tænker på det. Minecraft numse. Hvad? Er hvad? Hvad sagde du? Hvad sagde du, Sveske? Er det for Minecraft-numse? Er jeg tænder på din Minecraft-numse? What? Sveske, måske skulle vi bruge dem længere nede. Det kunne være en god idé, for det sker ikke så meget her. Jeg skal lige passe på med det der, bare gå direkte. Er der noget dernede? Det tager som et ja. Sådan da. Han kunne måske lave lidt boom. Der er også vand. Jeg tror, vi skal dække for vandet. Vi skal lidt længere nedad. Jeg kan lige bruge en TNT til at fjerne det. Det virker meget sikkert. Seems safe enough. Yep. Okay, det er at gå opad og tilbage til udgangen. Lol, så er vi allerede udenfor igen. Skal vi ikke prøve at eksplodere lidt ned under jorden? Det er lidt kedeligt, hvis serien til allerede slutter okay, her. Okay, skal vi så prøve sådan, så jeg ved, hvad vi gør. Okay, nu skal så. Sådan her, Svisk. Krav langt ned her. Det er stadig sjovt at gravel. Det lyder som sådan nogle snacks. Ja, faktisk. Svisk, snart. Nu må jeg ikke lige smadre. Kan du komme op igen? Det håber jeg. Ellers må jeg dø hernede. Sveske, det er ikke den rette indstilling. Okay, nu er vi nede ved diamantlaget, ikke? Fuck. Sveske! Nej, Svisk! Der er lava!
Åh, kan du godt komme op? Fiske, vil du gerne med ned og undersøge, hvad der er hernede? Okay. Jeg gør det på det samme færd, du bare ned. Så går vi bare ned igennem det her. For hvis vi gør det, så kan vi altid... Hvad er chancen for, at vi finder det lige her? Jeg vil bare smadre den, så jeg nemlig kan komme ned igennem. der er meget egentlig! Hold. Der er faktisk rigtigt! Fuck. What the fuck? Oh my god, hvor er der meget lava her! Svisk! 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 Hvad? Kig her! Kan du se? Lige der. En creeper? Nej, i siden af. Ej! Ej! Okay. Ja! His fangirl scream. Mega! Oh my god! And it's not redstone! Okay. Det er redstone, Janice! Det er fab-tid op af redstone. Jeg kan lige, vi begge kommer og går redstone, det kommer sådan en creeper springer. It will ruin your day. Ej, hvad er det der for noget blot noget? Redsvisk. Ørgh, der er også to af dem endda. Ej, føj. Hvem fanden er den idiot, der har stillet tre af de der blå dimser her? Ej her. De er fucking grimme. De er mega grimme. Kan vi ikke bare springe dem med TNT? Nej, Svist, du gør det ikke! Hvad hvis jeg gør? Hvad hvis jeg kunne finde på det? Du kunne finde på det! To! Uh. Havde jeg... Nå, jeg havde to med mig i forvejen. To! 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 Åh, ja, det gav 6 diamanter! Sweet! Og 2 plus 2 plus 2 giver 6! Jamen, jeg havde 2 i forvejen. Plus 2 giver 8! Ja! Skal vi ikke lige prøve at kigge rundt hernede? Nu når vi ved, der er diamanter sådan hernede. Også det der med, at vi ikke engang... der er også en grottevej her. Skal vi, kom her. Det er også det der med, at vi ikke engang... vi har slet ikke været her før. Så er der en lille svamp. Goddag! Tyske, det der får det til at lyde med seng, som om vi faktisk har været her før. Det var, du kan huske, vi har lagt vores base her jo tæt på, så jeg tænkte sådan lidt, sådan at vi har været her før. Det tror jeg ikke. jeg kan ikke lide det lækker. Boom. Boom. Fandt du noget god boom boom stof? Nej, den gav ikke rigtig noget af, noget reward. Vi kan også prøve at boom væggen lidt her. LOL. Det var ret effektivt. Nej, der behøver slet ikke at boome det. Der er jern og sådan noget her. Spændende sted. Her har vi slet ikke været. Prøv at se der, der er sådan en lavavandfald. Hvorhenne? Hvor er du henne, Svisk? Jeg kommer. Hvad? Her. Lol, det hedder et kæmpe vandfald. Ja, my god, Svisk. Med andre ord, vi er et meget, meget stort sted, der er tæt på mineskakt. Så nogle veje her, det fører altså til mineskakter. Det ender vi jo ikke kendt for. At hver eneste er en mineskakt, så er der bare, jeg er bare sådan... jeg er bare sådan, yay! Vi bliver altid lost! Ja! Fuck, hvor er der meget underjordisk lava hernede. Ja. Okay, det lyder fake. Underjordisk lava? Ja, men jeg siger det mere end unormalt overjordisk lava. Underjordisk og overjordisk. Hvor er du henne? Okay, du er bag. Det lagger helt vildt. Jeg ved ikke, hvorfor det gør det. Du kan prøve at lukke og tænde Minecraft. Nogle gange lykkes. Nogle gange plejer det jo at hjælpe for dig. Skal jeg prøve? Du kan prøve. Du skader jo ikke noget. Disconnect! Så, nu. Så velkommen til Minecraft-ekspeditionen med Robin og Kaja. Vi har fået afskaffet Samaritta desværre, fordi hendes kontrakt udløb. Så det her var så single let's play kun med dig? Ja, ikke? Det vil I alle sammen gerne se. Og det vil du også rigtig, rigtig gerne lave, for det er slet ikke ensomt at spille alene. Nå, det er da meget hyggeligt. Ej, jeg tror, jeg hygger mig meget, meget. Nu synes jeg det. Jeg havde lyst til at prøve noget nyt, ikke? Sådan... Hvad skal du gøre mig kære af dig? Næh... Hvor er du af? Ja, her.
Gør det, hvor bliver du af? Jeg står lige ved siden af dig. Prøv at se, hvis vi lige her. Boom boom. Jeg tænker, hvorfor ikke boom boom det her? Det plejer at være rigtig godt at boom boom. Ja. Og vi har alligevel 40 dynamitter med os. Oh my god, vi har lige mange så. Og den her gang er det ikke... Den her gang er det ikke nogen, vi har snydt med. Åh, svæske lige XP, når du springer! Nu du springer! Det er fordi, der var masser af kul. Ej, det har jeg aldrig troet, man kunne få. Jeg har O-face lige nu. Men det har jeg også. Det, gav lige, det der gav faktisk næsten 3 level. Dit O-face er sjovt ud. Det ser så sjovt ud. Face. Face. Det lægger stadig. Jeg ved ikke lige, hvorfor det gør det. Har du glemt at slukke for et eller andet? Vi kan lige se, fordi MSN har altid at tage en del. Hvad var det, MSN det er til, det kan lige slukke. Hvad var det, jeg sagde om at downloade Prun? Undskyld, svæsk, men den er snart færdig. Så det er okay. Den kører så hurtigt på YouTube lige nu. Så det er okay. Ups. Mens jeg var jeg er flink, ikke? Meget. Det er ikke kæreste, hvor det er bare kæreste, boom boom. Ja, det lyder forkert. Det gør det, ja, det lyder bare værre. Det er kæreste. Klart redstein. Det er kæreste rape. Kæreste, hvor det take. Så jeg skal, hvor meget level er du lige nu? 7. Seriøst? Hvad er du på? Er du kun 7? Jeg startede med 0. Jeg startede med 1. Er du level 1? Nej, jeg startede med 1 her, da vi startede med optag. Og hvor meget har du nu? 20. Jeg tror også, du dræbte en masse gris, og du har også lige fået en masse XP. Dems, der hvor du boom-boomede alt det kolde. Hey, så skal lige her. Der er en masse fjokke, boom-boom. Gravil. Jeg hader det der med, at man ikke kan grave ind i det, fordi det vil være meget mere effektivt. Okay. Grab! Yay! Psst. Boom, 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 boom! Ow, are you in my room? Mens du boomer! Nå, der skete ikke så meget. Her er der også noget, vi kan boom i. Men der må næsten være noget diamanter i nærheden. Fuck, det er det bare hacks, det der. Er det et diamantlag? Ja, hvad er et diamantlag? Vi er level 12 kun. Er det et diamantlag? XP til mig! Jeg lå dig få det. Åh, Syske! Prøv lige så. Hvad hvis vi gør sådan her? Syske, må jeg ikke få det XP, du har 20? Okay. Au. Ja, det er ikke mere XP, når du gør sådan. Hvor meget level fik du lige? Det ved jeg ikke, men jeg er på 9 nu. Hvor meget level fik du, Syske? Det nåede jeg ikke også at se. Det lagde jeg ikke mærke til. Jeg tænkte bare... Men havde du ikke kun 7 lige før? Jo, jeg havde kun 7. Jeg tror faktisk, du får mere level ved at bombe det, fordi når du smadrer dem med en pickaxe, så synes jeg, det ikke nogen gange får du ikke XP. Men der kom der bare masser af det. Jeg tror faktisk, det gav 3 blok, så måske så får du faktisk mere XP ved at springe i luften. Det burde vi næsten teste. Ja, I godt. Redstone. Redstone! Hvorfor kan vi ikke bare finde nogle diamanter, som vi gerne vil finde? Ja, det er det der formålet. Vi vil have nogle diamanter. Okay, jeg kan lige en TNT her. Så prøver vi lige at se. Er du klar? Jeg er glad for, at du har meget boom-boom-stof. Jeg tror, folk bliver pissed over, at vi hele tiden siger boom-boom. Okay, lad os se. Hvor meget er der? Du må godt tage. Yay! Og Svisk, tror du ikke, folk bliver pissed, når vi hele tiden siger boom-boom i stedet for TNT? Skyld. Så kalder vi det bare for bang bang. Bang bang. Bang bang. Hvis vi, jeg kan godt lide, jeg vil lige sige, at vi skal spare på det, så slikker jeg 3. Du er noget skadet. Det smadrer XP. Oh, vi er allerede nede her. Ja, netop. Skal vi begynde at grave lidt rundt hernede, der plejer at være mange diamanter her omkring? Det kan vi godt prøve. Jeg tænker sådan lidt, hvorfor ikke bare prøve at grave lidt rundt? For det her plejer man også at finde diamanter. Men jeg finder faktisk svæsket. Når jeg siger grave, mener jeg grave. Der er meget... der er meget jord her. Det kan nemt springes.
Ja, du kan også bare hacks det med din pickaxe. Yay! Men jeg har ikke en hacks pickaxe. Hacks pickaxe. Åh, oh, der var noget, der var noget. Ja, yeah, du troede lige, det var guld. Eller oh my god, synes, hvor er du henne? Jeg har også fundet noget! Har du fundet diamanter? Åh, oh, da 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 da. Åh, oh, der er flere. Der er flere. Åh, oh, der er ikke... Der er tre alligevel. Vi kan få mange for. Hvorfor visker vi? Det ved jeg ikke. Har du et fiskestykke? Nej. Er du klar? Ja. En. En. Du må godt stå sådan, du får XP'en. En. En. Og en. Åh, meget. Vi bliver med heldige med dem. Ja, lige præcis her, hvor vi ikke så heldige. Just. Nå, nå, nu begynder du pludselig at grave min vej. Mm. Det er fordi, din vej er god. Søske, der er XP i de her, der vil noget. Må jeg få det? Jeg kan lige, vi bare sådan, like, skyver vores TNT, vi bruger bare til at få hurtigt XP med. Ja. Okay, lad os så gøre vi snart. Jeg vil sådan lige til mig selv, fail. Skal du løbe væk, så jeg kan få det. Det kan i hvert fald have XP ned. Åh, oh, der er guld! Jeg kan løbe væk og bare lægge mærke til det. På det ting, hvis der fandtes, hvis du var sådan i virkeligheden sådan en måde... Fiske! Åh. Bum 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 bum. Jeg elsker virkelig den der bling-lyd. Du skulle bare høre, hvad de har lavet om på den der lyd der i den nye version. Hvad især det der med, der kommer og siger bling ding ding, når du har fået level, det var mega irriterende at høre på. Seriøst? Ja, der kom sådan en. De har ændret mega mange lyde i version 1.4, har jeg hørt. Det laver det mere sådan realistisk. Det er, når du stiller en sten, så lyder det, som om du stiller en sten. Ja, og jeg synes ikke, det bliver måske lidt for realistisk. Jeg kan godt lide det der med, det er sådan ret cartoonish lige nu, det der med lyden bare sådan. Ja, nemlig, det kan sådan. Jeg også lide. Det er sådan, det er det, Minecraft kendt for jo. Det er sådan, det skal I ikke ændre på. Ja, jeg synes også, det er fail, at man begynder at gøre det. Også det der med, ja, men der er en ting, jeg godt kan lide ved version 1.4. Det er det der med, at jeg har hørt, at der kommer sådan nogle flagermus i grotterne. Bare ja, det har jeg også, det har jeg set. Ja, bare for, der kommer lidt mere stemning, det synes jeg er fedt, de har lavet det. Dem har jeg set, det ser nice ud. Gør de det? Ja. Åh, oh, jeg har ikke set dem før. Har du set, der er mange, der har lavet videoer med det. Du kan jo bare hente det jo. Nå, det er rigtigt. Og for nogen, der spørger, hvorfor vi ikke spiller dem. Vi vil gerne spille dem, men vi har et problem. Det der hedder Optifine, er der ikke til de der versioner der, og det skal vi have. Fordi hvis vi tager Optifine, så kan vi lige så godt sige farvel til mig. Ja, fordi uden det, så kan jeg som rigtig slet ikke spille ordentligt. Ja, det er næsten et mirakel, at jeg kan spille her. Ja, altså Optifine er bare det eneste girl, vi faktisk kan spille. Ja, det har virkelig bare reddet min lyst til at spille Minecraft. Boom! Hvorfor har I ikke indbygget? Åh! Oh! Fuck, det giver meget! Syske, så du også, at der var en diamant? Var det det? Ja, prøv at se. Der var sådan det var den jeg råbte over, fordi der faldt en diamant ned. Nej, så vi faktisk sprang diamanter i luften. Øv, men der kom der en diamant ud af det. Fuck! Det eneste, det kan være, at diamanten har ligget i jorden, så kan det være, der kun har været en. Ja, det kan også være. Så kan det være sådan et lybøj, så det Prøv at se, hvor vi kunne have flere af dem. Det sjovt, når du mumler. Yeah, du lyder som Mr. Bean. Mr. Bean. Det synes jeg ikke er sjovt. Hvad? Det synes jeg ikke er sjovt. Er sjovt? Det er ikke sjovt, jeg er ikke Mr. Bean. Hey. Du kan selv være Mr. Bean, kan du. Mr. Bean. Jeg tænker på Samse. Men hvis man siger, at folk ligner Mr. Bean, så er det virkelig en slem fornærmelse. Oh, hej. Åh, du lagerer. Der var ikke nogen diamanter. Jeg er level 21. Snyder, jeg er level 13. Hey. Skal vi prøve at grave videre? Ja. Vi er stadig diamantelag. Man er altid bange for at støde ind i lava, fordi det er bare et mareridt, når man gør det. Åh, jo.
Fordi så kommer der bare den der smiske, smiske, hjælp mig, hjælp mig, agtig. Nej, jeg har lige stået ind i lave. Åh. Så. Jeg kan godt lide, at jeg bare kunne høre den der boom, sådan smiske. Jeg sagde, vi skulle grave, ikke boom. Nå, her er der også en masse. Åh! Oh! Hvad har du lige fundet diamanter igen? Sviske, hvad er der sket med dit hal? Hvorfor har du fået mit hal? Der er flere. Oh my god. Og det værste, jeg var kun her for at grave, hvad nu hedder, jern. Og det var sådan, de var lige over. Hvad sagde du lige? Jeg var her kun for at grave jern. Og så vender jeg mig bare om, så ser jeg bare sådan, diamant er lige bagved mig. Hvem er det nu lige, du er? Jeg er som Rita. Du sagde, du gravede jern. Det har jeg aldrig nogen, det har som du ved, som Rita aldrig gør. Nå. Det kan jeg slet ikke forstå. Hvem er du nu? Undskyld. Hvem er du, og hvor du smidt som Rita hen? I skralderen. Okay. Det gør ikke noget, Jeg vil alligevel smidt derhen lige om lidt. Okay. Du gør mig ked af det. Nej. Sviske, vil du have XP for blokkene? Yay! Jeg tager den nederste først. Den nederste herover. Ved der hvor du... jeg kan også godt gøre det her. Tre! En. To. Jeg har to af dem, du får dem lige. Sviske. Jeg havde, vi har fået 17 i løbet af den her enkelte lille omgang. Fuck. Og hvem er det nu, der fandt de fleste? Sviske! Du står til at vinde! Undskyld, det var et overlagt mor. Jamen, det var fordi, at jeg skulle... Why did you do that? Jamen, jeg blev nødt til at skaffe mig af med dig. Hvorfor? Du ville stjæle min arv. Det vidste jeg ikke. Lol. Der var det. Guld. Guldab. Fuck yeah! We are finding materials on this sky, what the fuck? Jeg kan lige det bare for så 2 sekunder stille, og så synger du! I'm not singing. Jeg skulle lige til at sige, at jeg fundet diamanter, men det var bare bedrock i, mens der ikke var lys. Så jeg tænkte lige sådan, Godt. Sviske, vil du have XP shower dernede? Hvordan? Bare blive stående. Ja, du må ikke passe lidt på, for der kommer der. Det er mit. Hvor er jeg epic! Wait. Da! Fedt! Jeg troede vi... Jeg troede faktisk, jeg havde sprunget nogle af dem. Det lader lige til, at du lige på grænsen til ikke at have sprunget nogen. Jeg ved ikke, hvad jeg selv sagde, men nok nogen, der kan forstå det. Ja, du var lige på grænsen til ikke at smadre nogen. Okay, er du klar? Ja. En. Trist. En. Trist. To. Nice. To. En. Kassa. En. Vi har tjent 24. Vi har faktisk tjent en hel rustning i løbet af den her tur. Syret egentlig. Og lige 2 sekunder. Boom! Nej! Nein! Nein! Så! Yay! Velkommen til... velkommen til Minecraft Dillon. Ja, det er jo Dillon-ekspeditionen. Det lyder som forkert. Det lyder som sådan en eller anden billig serie på en eller anden tv-kanal, der handler om prun. Ja, og så må jeg også kalde den det. Det bliver alle til show. Dillon. Der er egentlig mange synonymer for præcis det ord. Ja, altså, der er både diller. Hvad er der så mere? Dillerdaller. Dillerdaller. Dicks. Jeg kan godt lide, hvor meget, hvor børnevenlige vores eller Minecraft ekspedition egentlig er. Sådan, vi sidder bare med alle mulige ord hele tiden. Vi siger alle mulige hele tiden, synes jeg.
Jeg tror, alle kan være enige i, at Minecraft-expeditionen er ikke særlig børnevenligt. Nej, vi er 16 plus. Ja, netop. Kan forekomme seksuelle scener. Ja, det er faktisk, der kan... Ah, det er noget helt andet. Jeg kan godt lide, fordi når man skal rate sine serier på YouTube, så plejer jeg bare at sige ingenting. Men det er bare så etisk, jeg faktisk måske næsten sige, at der kan godt forekomme nogle dårlige ord. Nå. Og det har bare aldrig gjort sådan. Altså det er ikke noget, sådan, de kan forstå det, ikke? Det var fordi USA, de er jo sådan nogle pussies. Så hvis nogen siger fuck, bliver de jo nødt til at censurere det, ikke? Fordi det er jo slemt. Er det var sådan, det var noget, man siger i dagligdagen. Ligesom det der, hvis du siger ass, og så siger hole i USA, så bliver det ikke beepet. Men hvis du siger asshole, så bliver det beepet sådan, what? Seriøst? Ja, ikke sådan, what? Fail. Altså, Spiske, hvor kom den boom fra? En creeper. Det var en mærkelig creeper. Skal jeg springe det? Okay. Yay. Så er der mere eventyr ting. Vi har kun 8 TNT tilbage. Åh, søs, kan du ikke lave flere? Nej, for vi har stadig ikke mere gunpowder. Det er ikke så godt. Jeg har kun 6 gunpowder på mig, og vi har sådan 30 derhjemme. Men søske, det her det var kun 2 stakke, eller 3 stakke. Det eneste er, det er det, vi har tjent op i rigtig lang tid, tror jeg, i 50 episoder eller andet. Det er ret sjovt. Men det svære, det jeg har lige nu, der kan man bare gå ud og jage nogle creeper. Ja. Jeg er level 25. Jeg kan godt lide, at der er mange i den der video nummer 1000, der har været sådan meget sådan, er det så rigtigt? Ja, det havde jeg faktisk tænkt mig at nævne. Også, der er nogen, der direkte har spurgt, om det faktisk er som Rita. Eller så der er mange, der har gjort det. Sådan, det er altså hende. Ja. Og det var sådan, der også faktisk, det var sådan, jeg forventede ikke, hun så sådan ud, der, og alt muligt. Der er faktisk også folk, der har været sådan, de forventede det sådan ud. Ja, der er nogen, der både har forventet, og nogen, der slet ikke har forventet det. Bæh. Jeg tænker også sådan, det er jo lige meget med hvordan man ser ud, jo. Sådan, det vigtigste er jo bare, hvordan man er. er det ikke alle, der forstår det? Bum! Jeg kan ikke lige genlyde mit værelse. Oh my god, hvor er jeg fucking god til det her, Svisk. Du kan ikke sige, at jeg ikke må bruge dynamit mere. Svisk, du må ikke bruge dynamit mere. Seriøst, er du sikker? Der er altså 8 diamanter. Seriøst? Ja. Fuck, hvor er vi pro. Eller, jeg er pro. Er du klar? Yay! Jeg har fået 24 indtil videre. 2. 1. 1. 2. 1. 1. 1. 1. 1. 2. Har du nogen? Diamanter? Okay, vi fik 10. Det er alligevel en del. Siske, jeg synes vi er ret pro. Vi har faktisk fået 36 diamanter. Jeg har savnet diamantjagt. Nej, også. Og lige meget hvor meget man spiller Minecraft, bliver jeg aldrig træt af at se synet af diamanter. Det er bare sådan en warning, ikke? Så sådan, diamanter. Ja, nemlig. Det er det samme som, hvis man spillede Crash, og man kendte til at skaffe diamanter i forskellige farver. Ah. Det er også dejligt syn. Altså Crash Bandicoot. Ja. Når man skaffer de der diamanter i forskellige farver, du ved, i 2'eren og 3'eren, det er da også et fedt syn at få. Hej. Nå, det har man ikke prøvet. Jeg gad ikke rigtig til at bruge tid på at finde, da jeg spillede det. Oh my god. Måske derfor, jeg fik 100%. Ja, det er fordi, du er nørd. Jeg kan godt lide at spille det. Jeg har været mere Crash-nørd. Ja, det skal siges. Hey, jeg ved en del om Crash. Jeg undrer mig i stedet, hvordan kan sådan her nogensinde være muligt, ikke? Sådan at gå op ad et vandfald. Jeg var nødt til, at man kunne gøre det i virkelighed. Så er der mange mennesker, der overlevede. Ja, hvis man kan gå op sådan her ad et vandfald. Svæsk, jeg kan ikke komme op, vil du ikke hjælpe mig? Du mener ikke teleportere, vel? Ja. Svæsk, det er cheap! Men jeg er bange her nu. Det er godt.
Nej. Skal vi ikke prøve at se, om vi kan gå hen mod, hvor de andre er nu? For nu har vi fået rigtig mange diamanter allerede. Ja, vi har fået en del, men tror du så ikke... Tror du så ikke, det ender med, at vi skal gå tilbage eller sådan noget? Jo, men jeg tænker sådan lidt, hvis nu man finder det, ikke? Så kan vi jo altid, hvad det hedder... hvad nu det hedder? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke huske det. Fordi så kan vi altid prøve, om vi kan lave en netterportal, der går direkte hen til vores egen. Svend, skulle du ikke hjælpe mig? Jeg falder hele tiden ned. Du er en klods med jord. Undskyld. Du er sådan en klods om benet, okay? Nej, nej. Åh. Jeg kan ikke andet end at sige nej. Yay! Jeg sagde, at jeg kan ikke andet end at sige nej. Åh, oh, you got prank. You got trolled. Okay. You got trolled. Siske, jeg har fundet ud af, at der er en vej at gå op her, så jeg går lige op, og så kom, så teleporterer jeg dig. Yay! Så er vi bare ude af grotten. Så er vi ude af grotten. Jeg vil op. Det er Airraper. Jeg kan godt lide, at vi kommer op igennem et hul i jord, eller hul i havet. Hul i jorden. Sådan der. Nå, var det hul i vandet? Ja. Hvilken vej går vi så nu? Jeg håber ikke, vi går den forkerte vej. Nu. Det her er den rigtige vej. Eller? Det her. Træ. Det skal. Den her vej, det er den rigtige vej. Lad mig. Skal vi skaffe nogle æbler? Skal vi ikke lave nogle saks og skaffe æbler? Det kan vi godt. Skal vi gøre det nu? Fordi så har vi alligevel en skov. Jeg tænker også på en ting. Vi skal næsten finde, hvilken vej vi faktisk skal gå med sådan en her på et tidspunkt. Det skal vi. Det kan vi gøre, efter vi har skaffet æbler. Okay, jeg har faktisk en saks på mig lige nu. Vil du også give mig lave en til mig? Jeg har en crafting table. Det behøves du nemlig ikke. Se, der er en saks der. Skal vi smide det her væk. Det her væk. Så er der fest. Det er bare lidt lækker, bare helt vildt, når man gør det. Ja. Fordi det bare, det går så hurtigt. Jeg tænker sådan, hvorfor har vi ikke tænkt på det til at starte med? Ja, fordi man tænker lidt som en saks med lort. Ja, nemlig, og så finder man ud af, hvor god den egentlig er. Så skal vi se på jorden. Men tror du ikke, at chancen for at skaffe æbler på den her måde er mindre? Det er vist det samme. Er det det? Nu tror jeg næsten. Jeg er ikke helt sikker. Nå, det tænker jeg nemlig også. Om det egentlig er muligt sådan. Jeg har ikke fået nogen endnu. Jeg har heller ikke fået nogen. Det kan være, det ikke er muligt igen. Måske. Er det eneste muligt, at fjerne træstammen og lade det forsvinde sig selv. Ja. Eller smadre det med bare hænderne eller sådan noget. Fordi det kan godt være, at dem, der har lavet det, har godt vist, at det her vil blive lidt for hurtigt. Husk ikke alle træer, der giver æbler. Det er kun de her andre normale her. Prøv bare at smadre træet, fordi jeg tror ikke, vi får æbler på saksemåden. Nej, det kan vi godt se. Det lykkes ikke. Jo. Så gør vi det bare på den her måde. Så. Dum. Jeg skal sommer have en økse til det. Fuck, hvor er der fucking mange af de der blade? Der er rigtig mange. Jeg kan ikke lige have ondt i nakken. Jeg tror, jeg sov forkert i nat. Hvad er det lavet? Jeg sov forkert i nat. Men hvad er det lavet? Hey, Sviske, jeg tænkte lige på noget. Hvad er det, som bare ligger det her ved siden af? Bare sådan forsvinder det så teknisk set, ikke? Fordi det ligger jo ikke en stamme ved siden af. Det kunne være sjovt at vide, om det egentlig gjorde det. Det tror jeg ikke, det gør. Ja, jeg tænker også, det ikke gør. Men hvis det nu gjorde... Det er faktisk sjovt. Det her... blade. Ved du, hvad det også godt kunne ligne? Nej. Sådan slangeskin. Sådan forestil dig, hvis man lavede en eller anden kæmpe Minecraft-slange, så kunne man sagtens bruge det her, sådan det lignede, at slangen havde sådan noget her skin. Måske. Det gør sådan, det ligner faktisk sådan noget slangeskin, hvis man sætter det sådan langt, sådan... Det ligner det faktisk meget. Måske? Eller sådan en kæmpe drag, eller dinosaur, eller sådan noget. Måske, svensk?
Hey, der er et æble herovre! Det er fordi, jeg smadrer et træ. I got it. Jeg skal måske til at smide ting væk. Oh, du har smadret flere træer. Hvad? Du har smadret flere træer, du er så fucking heldig med det der, du har der pick extra. Du skal ikke efterligne, hvad jeg laver. Mr. Bean! Du skal ikke efterligne mig. Jellybean! Nej, ikke efterligne, ikke Jellybean! Jellybean! Seriøst, det er sådan et sødt ord. Man skulle næsten spørge folk fra YouTube, hvilket engelsk ord de godt kan lide. Du har tænkt sig, at de gjort. Okay, alle jer på YouTube, hvilket ord på engelsk synes I lyder sødest? Eller bare et eller andet ord, som I godt kan lide på engelsk? Jeg kan godt lide ordet jellybean. Sabrita er helt tosset på ordet. Jeg ved ikke, jeg synes bare, det lyder så sødt. Det lyder også ligesom, vi spillede Diablo 2 lidt. Bare lige for sjov for at prøve. Vi ved ikke rigtigt, om det bliver sådan noget let's play stuff. Det tror vi ikke rigtigt, det gør. I hvert fald ikke lige nu. Ikke lige nu i hvert fald, for vi skal lige... Sabrita skal nemlig lige lære at støtte op først, før det bliver muligt. Ja, nemlig, fordi jeg skal lige lære det helt og sådan. Men, om... Sådan hun ked, så skulle vi finde på navne, og så det samme, så finder hun på Jellybean. Hvem er din? Altså, det var fordi, vi skulle finde den totalt retarderet. Så hedder Hard Rubbing. Det lyder bare så forkert. Og det værste er, når det står det, og så efter i spidsig, så er det bare sådan, ej. Så skal vi lige finde ud af, hvilken vej vi skal gå? Er du klar? Ja. Den vej. Den vej. Hey. Jeg må ikke springe. Fuck! Men hey. Den vej der, ikke? Det her det er faktisk lidt på vej tilbage, tror jeg. Så, interessant. Måske finder vi det snart. Det kunne være nice, så vidste vi, hvor vi skulle hen. Det kunne være meget fedt. Og også, vi nåede aldrig i vores normale spil. Det var så irriterende i vores normale bane. Der var der en grotte inde i Strongholdet, så... Den var i stykker, hele den der sted der, hvor der skulle i Stronghold. Nej, det er rigtigt. Den var bare smadret, det var bare synd. Ja, og det var så det var første gang, vi nogensinde havde set det. Ja, og så var den bare totalt smadret. Det var bare synd. Hvad blev der nogensinde de der hunde der, jeg havde? Oh my god, der er to creeper. Jeg synes aldrig, hunde der nogensinde kom med os. Oh. Var ikke noget med, at hunden plejer at være ret lojale? En fuckhoved. kom ned! Ah, det gjorde den. Ah, puha. Skal vi lige se, for nu er vi blevet lidt forvirret, når vi ikke så meget rundt. Ja. Jeg tror ikke spændt. Du tog bare ikke mit. Jeg gjorde. Jeg gør lige sådan tre forskellige monstre efter dig. Bare fordi du tog mine ting. Det må jeg da godt. Nej! Jeg lå nok bare lidt. Prøv at se, hvordan... Lol. Det er sidder på en sjov måde, det her. Hvad for nu? Det her sand. Det kan da ikke lade sig gøre! Prøv at se, hvis vi gør sådan her. Ja. Hvis du ligger noget ved siden af. Ja, nemlig, det er så fedt! Det er så nice! Det ser så fedt ud! Det gør det, det var faktisk ikke alt, der faldt. Ej, det ser så sjovt ud! Det er fordi, der skal nemlig noget, der hedder en blog-update til, før der sker noget. Ah. Det er fordi, der skal ske en opdatering ved siden af, og så begynder den at tjekke dem ved siden af, så sådan et, hey, wait a second, du kan slet ikke stå der. Og så, Det er også derfor, man kan lave sådan nogle helt vildt syge fælder. Ej, det er virkelig fedt, der. Wow. Det er kæmpe sandørken. Vi skal over ørkenen, tror jeg. Jo, vi skal stå, det skal vi. Det må ikke springe. Nej, kom så. Nej! Hvor mange har du egentlig? 6. Oh. Ej, jeg er rigtig med til at finde det, tror jeg. Men det er stadig lidt trist. Yeah. Bum, bum, bum. Køer. Det kan vi godt bruge. Så kan vi lave enchanting table, for det mangler vi. Kolan. Jeg har det. Nå, nej, det er rigtigt. Det er fordi, man for at kunne lave en bog, skal man bruge, skin. Ja, skin. Det kan være lidt mærkeligt, hvis man skulle bruge mælk. What? Hvad skal man også bruge mælken til? Nice fisk. Du ser den der fucking sunset acclaim. Ja. Mæh. Svæske, jeg har glemt noget.
Hvad har du glemt? Ja, jeg har taget alt med, med undtagelse af fucking papir. Bare rolig, der er papirdimser her. Lol. Hvad var chancen for, at du lige kunne finde det? Det er fordi, det er fordi, at jeg havde tænkt på det i forvejen. Jeg vidste alt om det. Er det svaret nok? Hvorfor smed du grå kød ud? Hvor er det dårligt, jeg gider ikke gå rundt med det. Au. Creeper, du må ikke springe køer. Sådan der, nu har vi en bog. Og så med bogen kan vi lave et enchanting table. Enchanting table. Sådan der. Så yay! Skal vi, har vi brug for enchant noget nu? Jeg har ikke. Eller nej, jeg har stadigvæk lidt vej til level. Jeg mangler kun 3 level mere, så er level 30. Jeg har i hvert fald ikke noget. Så kunne jeg nemlig godt bruge det. Fordi at level 30, så er næsten synd at få mere level, for så spilder man det bare. Ja, det er også det sådan. Og det var 30, hvis man har level 30 som det højeste, og så dør man. Det er endnu mere 30. Ja, nemlig, det var trist. Det er stadig sjovt det der med... Hvor mange af er der nogen af jer, som ikke kender ordet træls? Træls? Seriøst? Hvordan kan man ikke kende det? Der er folk fra Sjælland. Der er nogen folk fra Sjælland, der ikke ved, hvad ordet træls betyder. Det var sgu godt nok træls. Ja, nemlig sådan, træls er sådan et ord, man bruger hele tiden. Tviske. Ligesom sønderjyder, som siger moin. Tviske. Ja? Du skulle blive Jens Forum. Hvad? Du skulle blive gæst på Jens Forum. Nej! Det er sådan, du kommer bare sådan og et fucked up random emne. Okay, det er rigtigt nok. Jeg kommer med noget lidt mærkeligt. Jeg kan godt lide hans emne. Jeg synes, de er sjove. Ja, det er nice. Ja, nemlig, fordi jeg kommer med sådan et emne, jeg også godt kunne finde på at komme med. Det ender med, det her næsten, at det her er faktisk totalt indirekte shoutout. Og jeg synes, at jeg har allerede lavet et sådan fuck. Det er ikke jamen, så godt. Jamen, hans videoer, de er altså virkelig epic. Jeg har også subscribed til ham. Det gør jeg også. Altså, jeg synes bare... Han er en af de der YouTuber, som ikke laver gameplay. Han er bare ærlig. Det kan jeg ja, godt lide. Ja, det er nice. At han laver noget unikt. Jeg synes også, det er irriterende af halvingene, ligesom du nævner med gameplay. Halvingene er dem, der spørger mig om shoutout. Det er sådan nogen, der sidder og spiller Minecraft eller sådan noget. Sådan lidt. Okay. Og det er sådan, det er ikke originalt. Find på noget originalt. Tviske, jeg kan ikke lide, at vi sidder lige og sidder og kritiserer for, at spiller Minecraft. Hvad gør vi selv? Okay, ja. Tviske, slet den her video. Ja, vi. Nej, jeg mener bare sådan dem, der bare prøver at starte op med det, og undre sig over, for det er så svært. Ja, nemlig fordi du startede jo ikke op med at lave gameplay, du startede jo op med at røve en kaj og sådan. Det er jo bare en ekstra kanal, det gør jo ikke noget. Ja, det men så, sådan. Man skal starte op på YouTube, skal man ikke lave gameplay. Det kan man godt, men problemet er, at du bliver nødt til at gøre noget originalt. Og det var heller ikke så sjovt at se, når alle laver gameplay, sådan. Det er det, jeg godt kan lide ved ham der i Jens' forum. Det er sådan lidt, han laver det der, hvor han laver sin egen mening og kommer med sådan random emner. Det kan jeg godt lide. Mm-hmm. Fordi han kommer med sådan nogle emner, hvor man tænker, det der er der vel ingen snakke om. Tandpasta. Ja, nemlig tandpasta. Jeg synes faktisk, det er sjovt det der med, at så var det jo anbefalet af alle tandlæger. Sådan. Det er faktisk sandt. Der er også en ting på, hvorfor er alt bare anbefalet af alt? Det er faktisk... Der er ingen eneste tandpasta, der ikke anbefaler sådan et anbefalet af tandlæge. Ja, der skal bare en tandlæge, så er det jo fint. Ja, det er også det, bare anbefalet af 10 tandlæger og 5 professionelle og alt muligt sådan. De hey! Overdrug. Hey! Nå, det er en anden vej. Åh, oh, puha. Tviske? Jeg tror, vi er tæt på. Tror den her vej kommet fra. Åh. Oh. Okay, nu er det den her vej. Please come down. Åh, det gjorde den. Der er en enderman. Den kan vi godt bruge. Den lille bandit kan vi godt bruge. Boom. Jamen, jeg mener, hvis der også de får andre lyde. Ja, det har de. Jeg har fået en anden lyd, vist. På et eller andet... Jeg kan ikke huske, hvad det var, den har fået en anden lyd til. Jeg har... Lad du lige et skud i ryggen på mig. Nå, det var skidt. Åh, ja, så det. Skal jeg prøve at kaste den her som Du kan prøve. Okay, hvorhen? Bare et sted, den flyver automatisk. Boom. Den faldt ned igen. Åh, man er lidt pro, hva? Kom. Lad os gå videre. Den her vej. Lad os følge, hvor den vil tage os hen. Spændende. Lad os følge den mystiske kraft. Slog du den der grisviske? Ja.
Fordi min mor faldt bare helt ned ved vandet. Nå, okay, den døde. Prøv at kast igen. Boom. Nå, står den her vej. Åh, den overlevede endda. Hey, du må godt få. Eventyr til mig? Men du må også godt lege med dem. Hey, ja. Vi har været her før. Jeg har to. Fiske? Nej, det var her, vi var lige før. Det er derfor, jeg tænkte lige... Jeg tænkte lige, vi har været her før, men sådan... Åh, ja, den lagde jeg lige før. Men bemærks, vi skal gå hvilken modsatte vej nu, hvor vi gik før. Jeg er ikke helt sikker. Jeg tror, vi er lidt lost. Nå, jo. Skal jeg prøve casting? Okay. Okay, det er den vej. Lad os prøve at blive ved med at gå den her vej. Den her vej! Det sagde jeg bare en ko. Dum ko. Dum ko. Ko og kylling! Hvad har der en ko gjort mod dig, hvis vi skal sige, den er dum? Fed ko. Hvad har han gjort? Fed ko. Det er det, alle folk altid siger om en. Fed ko. Du synes, der er det mest sjovt, når folk... De der, der sådan, når der er sådan en, der er sur på mig eller andet, så kalder de sådan de der... Når der er sådan nogle små børn, der er sur på mig eller sådan noget, så kalder de mig fed ko. Sådan, okay. Hvad er det, hvor man tænker? Sviske, du er ikke fed. Det er bare sådan, man tænker, har du set mig før, eller hvad? Fordi sådan, jeg er langt for fed. Det er bare der, hvor man tænker sådan, tænk før du taler, eller sur. Jeg er langt fra tyk. Yep. Hey! Hey, Sviske, hvordan fandt det? Åh! Fiske, vi går herhen. Må jeg ikke... vi er ikke så langt fra nu. Jeg gør lige det hele tiden mig, der modtager dem. På kast. Jeg kaster næste. Spændende. Prøv at se, hvis du får en kaktus, når du bliver destrueret. Det ville bare være trist. Okay, lad os lige prøve at gå en lille smule den her vej. Hey! Faldt ned der? Ja. Skal vi grave ned? Det værste, det her er engang super langt fra vores hus. Ej, har vi allerede fundet det? For der kommer lava, Fordi den viser os til portalen, og portalen er der lava under. Hey, der er en grotte hernede. Jeg sagde, der var en grotte, og så var du bare ned igennem. Au. Jeg mistede meget liv. Fiske. Jeg tror, vi står ovenpå det. Seriøst? Må jeg lige prøve at kaste det? Ja! Der går ned her! Hvor er det fedt! Og det var så, det er ikke engang langt væk! Nej, netop! Fuck, hvor epic! Vi skal lave det der, vi skal bare blive nødt til at grave på den der sikre måde. Ja. Fordi ellers så kommer vi lige pludselig ned i lava, fordi der er lava lige der, hvor den fører sig. Ellers gør jeg ligesom, som jeg lige gjorde, hvor jeg lige faldt. Jeg mistede faktisk en del liv af det. Klods med jord, fjolle. Upsi. Hey, der er en stor grotte. Igen. Upsi. Så skal vi grave lidt længere nu. Det betyder det så, at der er en grotte inde i Stronghold igen, som bare ødelagte. Det var nederen. Så vil jeg bare sige, så vil jeg bare sige, så er Minecraft-ekspeditionen slut. Så begynder vi forfra. Sådan. Det var the end. Ja, det er episode 2, det er sæson 2 nu. Bogstaveligt talt the end. Ja. Jeg tror lige, jeg fandt diamant, og så var bare din rustning. Hvis på det, så ruster jeg dig. Ding, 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 ding. Det skulle lige mangle det. Hey, jeg kan se det. Fiske! Jeg vil også lige se... Det er sten her! Fisk, vi er her! Pas på, fordi... Der er også sølvfisk, den skal vi passe på, fordi de er ret aggressive. Er det ikke den, der gemmer sig bag... Ja, hvis du ikke slår dem ihjel på et slag, så kalder de på deres venner, som bor i stenene. Lad os prøve at slå et hul. Hey, det er lige ved portalen, vi skal passe på. Hvis vi går ned igennem der... Åh, ja. Lol, der var en af sølvfiskene, der gik ned i vandet. Eller ikke i vandet, fail. Ikke i vandet, der er ikke noget vand. Ej, vi er her. Fuck, hvor sweet. Jeg kan ikke lide den lyd, de laver. Tør du gå ned her med mig? Hvorfor ikke? Det er spændende. Yeah, vi fandt det! Yay, skal vi ikke smadre spawnerens viske? Den der sølvfisk spawner? Ja. Jamen, den er meget rare, der er kun én enkelt på banen. Sviske. Prøv at se kisten. Ah! Ja!
Det tager du. Jeg tog dem ikke. Nå, okay. Svæsk, hvad er chancen? Jeg blokerer lige for sølvfisken. Jeg tror aldrig nogensinde, at man ville finde diamanter her. Åh, det er meget! Svæske, prøv lige at komme. Prøv lige at lade sølvfisken komme. Man kan nemlig godt lave en sølvfiskfarm. De kan være ekstremt effektive. Ej, Svæske, hvad er chancen for, at man finder diamanter her? Det er virkelig epic, det er bare lige ved siden af, der hvor det starter. Kom nu, Svæske. Ja, så. Den giver 3 XP. Den giver 5 XP. Jeg er level 30 nu. Okay, vi gør det snart. Sådan der. Jeg kan godt lide, at det bare står sådan nærmest sådan en præmie der. Ja, sådan... Hey, nice! Hvad kan vi gøre? Kan vi udforske stedet lidt? Kan vi, hvis vi finder noget lava, ikke? Tror du så, at vi kunne... Hey, der er sådan en trappe her! Trappe? Lige her, synes jeg. Det er nice designet. Det er virkelig flot lavet, og det var så random. Nå, der er en kiste der. Hvad er det i? Der er 4 æbler! Og 3 guld. Svæske, der er 4 æbler i. Fuck, hvor awesome. Det ser ret nice ud. Jeg kan godt lide det her sted. Ja. Jeg har aldrig nogensinde troet, man ville finde diamanter hernede. Ja, vi fandt jo ikke rigtig ud af, hvordan det så ud før, fordi der var det jo smadret sted. Det var fordi, der havde været... den havde lavet en grotte samme sted, så det var bare sådan, bare smadret hele området. Det var bare sådan... Fuck, det er sådan helt labyrint hernede. Jeg må godt høre... Det er en fangekælder, hvis der. Hvorfor er der en creeper inde i fangekælderen? Det er fjollet folk. Ja, altså. Hvis det er en fangekælder, hvad betyder det så? Var det sådan nogle banditter, der var fanget her? Svæske. Han ser en noob, den kan ikke røre mig. Fuck? Den ikke kan finde ud af døren, hvis. Svæske, var der banditter her? Ja. Sådan der var fangekælder. Jeg tror jeg. Oh. Det kan godt være, det var creeperne, der var fanget hernede. Og så hver gang der kom banditter, så sprang creeperne, og så døde menneskerne. Fuck, hvor sweet. Sweet. den blinkede. Han er slet interessant. Der er lidt lyst her. Er du gået op? Er den der stige? Der er en kiste med her. Det er bare brød. Okay. Vi burde næsten se, om vi kunne finde rundt med. Altså finde den nice. Lol, svisk. Ja. Nu kom herover. Her er der både en grotte og det her sted. Hvor er du henne? Så er der nødt til at teleportere. Ja, jeg kan godt se dit navn. Fuck, det er nice. Det er mega fedt. Det skal bare lige være her, hvor jeg er. Vi virker som de største noobs ever, tror jeg, for folk. Hvor det bare folk bare sådan, like, old story bros. Men alligevel, og... Altså, jeg tror ikke på, at der er nogen af jer, der har fundet diamanter hernede. Det tror jeg. Du har bare sådan totalt humørdræberen der, det tror jeg. Fuck ja. Fuck ja. Yeah. Det er ikke sådan vint. Jeg skal lige se, hvilken vej er det nu, du er i? Her. Derovre. Jeg kommer tættere på. Er der ikke nogen? Der er en. Bandit! Hvordan kommer du derind? Du kan prøve at grave. Du er lige tæt. Der er du. Se, kom. Lover, der er sådan en vandfald? Ja, og så hvis du kigger længere frem, så er vi en grot. That's sweet. Værkelig, det gørs. Nice. Det er virkelig underligt. Au. Så nu har vi både en grot og det her. Svæske, vi skal næsten lige prøve, så vi kan lave en eller anden måde, så vi kan komme hen nemt igen. Ja. Svæske, vi skal nemlig have noget... Er der ikke? Jo, der er lava. Kom. Så du kan lave en portal? Ja, så kunne vi lige hente noget obsidian, for jeg mangler 2 mere til at kunne lave en portal. Det kunne være godt. Og så kan vi se, om vi kan finde frem til vores normale portal. Har vi en normal portal? Er det rigtigt, det har vi. Så kunne vi jo gå frem og tilbage helt vildt nemt. Det ville være fedt. Så har vi allerede fundet det her. Så skal vi ikke sidde og rode efter at finde det her.
det eneste er, jeg tror nemlig ikke, vi er klar til at gå mod Ender Dragon. Nej, det tror jeg heller ikke, vi er. Jeg ved jeg ikke, om vi er det. Hvad vi er det, men hvad vi dør, hvis vi gør det. Altså, nu har man så mange ting i forvejen. Skal vi bare lave portalen her? Ej, vi går op til den. Ah. Til selve den der dims. What the fuck, så hører man zombier banke på døren, og det var sådan. Skal vi lige op igen? Op igen. Herover. Vi skal tilbage til portalen. Nu spørgsmål, om vi kan finde vej der til. Nå. Sid her, værsgo. Hvordan finder vi tilbage? Okay, det ved jeg godt. Den her vej. Det var ikke den her vej, vi kom fra? Så skal vi herop, og så gik jeg op ad trapperne for at komme herned. Sikker på det? Det mener jeg, jeg gjorde. Nej, det gjorde du ikke. Jeg gik kun op ad trapper én gang, så jeg tror, det var den her vej, måske. Nej. This way. Så er det ikke den vej der, så er det en modsat vej. Så det... det er den vej her, vi kom fra. Jeg tror, vi gik ind... Jeg kom herfra, vist. Var det ikke her, jeg slog et hul i væggen? Jo, det var her. Jo, her har jeg slået hul i væggen. Det her, det er bare hardcore skills. Hardcore labyrint. Det er lidt en labyrint, det her. Ah, fuck, du er den gyde. Vi har ikke noget kort hernede. Øv. Fuck. Den er vej. Var det ikke her? Der var i hvert fald en fakkel, som vi har været her. Var det ikke her, vi har været i... Er det her? Der er nemlig en kiste herop. Okay, nej, der har jeg ikke været før, men der var ben og... Nå. Og newbie, så det er sådan lidt roligt. Ben og newbie. Hey, her har vi været. Det er den der trappe. Woo. Er det så ikke den her vej? Jo, her er det. Ah. Hey, hvad er der herinde? Ved siden af? Der var det. Ah! Der var jeg nede af et kop. Så var jeg gerne sige hej. Okay, skal vi prøve at lave portalen, så vi kan komme frem og tilbage nemt herved til? Det ville være en god idé. Det ville være epic win, hvis vi kunne det. Ja. Okay, hvor stiller vi den? Ja. Ja. Ej, hvor er det fedt, at vi har fundet stedet. Det er nice. Det er mega fedt. Okay, så ser vi lige. Hvad der skader mig? Lord, der var en sølvfisk, der kom igennem. Seriøst? Ja, der var en sølvfisk, der stod og smadrede mig her. Sølvfisk, jeg synes, de er skræmmende. Nu må jeg sige mig, at den der sølvfisk var inde i en klods, jeg smadrede. Det er ikke godt. Fuck. Nej. Hvor er du henne? Hvad er der? Jeg var bange for, hvis de der sølvfisk gemmer sig bag. Er du klar? Er du klar? De gemmer sig herinde nemlig. Nu kommer de! Der var en, der var to, der var tre. Jeg kan ikke lide den lyd, de laver. Nu er der også lava. Fuck, de giver meget XP og dræb. Hvorfor er der lavasviske? Den der lyd, de laver, det er som om, de siger shh, shh. Ja. Det er sådan, det er virkelig irriterende. Det er fordi, de gemmer sig inde i blokkene jo. Så når du smadrer en, så kommer de ud. Så du kan faktisk dræbe en, og så kommer der bare sindssygt mange. Og så kan du faktisk bare en potion til at skade dem alle på en gang, og bare slå dem ihjel. Så det kan være meget god XP. Skal vi prøve at gå ind? Lydig finger. Oh shit! Hvor er vi? Det er ikke et særligt heldigt sted. Ej, det er vi i hvert fald ikke. Her har jeg aldrig prøvet at være. Hvilken vej skal vi gå, synes cirka? Tror du nogensinde, at vi kunne teleportere sig ind i lava? Håber jeg ikke. Det ville være ret trist. Er det den her vej? Den her vej, synes tror jeg, vi skal gå. Fuck. Det bliver svært. Det er ikke sådan, man kan komme ind i portalen igen, og så komme hjem til hjemmet, vel? Måske. Vi kan prøve. Det er sket før. Ja, nemlig, det er sket før.
Kunne man ikke? Nej, jeg går ind i portalen igen. Åh, ja, det gør jeg også. Okay, Tviski. Jeg tror, vi skal den her vej for at komme tilbage. Der er ikke så langt igen. Jeg skal lige ind igen. Jeg prøver lige, vi kravler lige en trappe op her. Hvor er du henne? Ja. Normal verden. Ja. Sisk, bag dig. Åh. Sådan her, så kan vi nemlig gå rundt. Spændende, spændende. Nu synes vi ikke er så langt væk hjemmefra igen. Der er også det der... Jo... Nej, ja, det ting. Åh, nej, der er en... Erin! Ej, bolde. Husk ikke at slå grisene. Vi skal næsten have et eller andet symbol, så vi kan finde tilbage igen. Hvad skal det være? Jeg ved godt. Ja, det skiller så også meget ud. Har vi ikke noget, der kan stilles herop, der rigtig skiller sig ud? Jeg ved det. En jernblok. Ah. Og så lægger vi nogle fakler på den. Og... Ja, så lægger man mere mærke til den. Vi burde næsten lave nogle hele vejen herinde. Så det bliver nemt at se, hvor det er, man skal hen. Ja, det er også det. Sådan der. Så! Og så stiller vi nogle fakler på jernblokken. Det er så sjovt at se de der lava-vandfald. Okay. Ah! Pas på. Er du klar? Lad os gå den her vej. Så bliver vi nødt til at lave nogle af de der stokke hen ad vejen, så vi kan finde dig hen igen. Hey. Jeg tror nemlig, det er den her vej. Det ligner det. Sviske, det er! Hvor er vi henne? Jeg tror, det her det er meget tæt på vores mob trap. Seriøst? Jeg synes, jeg genkender det der sted. Det her sted. Jeg ved bare, at der er mange gæst. Fuck, hvor er der mange? Ja. Jeg skulle næsten tro, der var sådan en spawner i nærheden. Der findes en gas-spawner, faktisk. Lol, hvordan? Kan man finde sådan nogen? Nej. Det findes, okay. Det findes i koden, men det findes ikke i spillet, vist. Åh. Jeg har lige lavet et tårn mere. Spændende. Jeg tror nemlig, hvis vi går den her vej, Svisk. Hvor er du henne? Lige her. Oh. Så tror jeg faktisk, vi kommer hen til vores mob trap. Det vil være fedt. Hvis det ikke er så langt. Er det ikke her? Oh. Oh. Det ligner ikke det her. Jo. Fuck. Nederen. Har du koordinaterne? Ikke til vores, ikke til det rigtige sted. Oh. Fuck. Hvad skal vi så gøre? Er der ikke noget herinde, vi kan genkende? Hey, Sviske. Jeg lige synes, der er noget, vi kan genkende, ikke? Prøv lige at se herovre. Der er der altså noget af det der fortress. Og der er fakler derinde, er der ikke? Nej, det er der ikke. Det er ild. Åh. Oh. Jeg har lag, når jeg går rundt herinde lige nu. Okay, mine er fuldstændig gået i stå af lag. Åh, nu ja, det gør mine også hele tiden lige nu. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Det kan være, fordi vi slet ikke har været her før, det ved jeg ikke. Det her også ligner et sted, vi har været lidt. Nål. Det er i hvert fald en af de der steder her. Ja, hvor der er den der spawner. Ja. Jeg laver lidt tårn mere. Så længe du kan se dem fra afstand, for jeg vil ikke kunne se dem fra afstand. Du ved, afstand. Ja. Ja. Det er ikke så godt for dig. Det er lidt øv. Lidt poop. Poop. Jeg kan godt se det andet tårn herfra, nemlig. Tror du, vi kommer til at finde vejsvisk? Har du en idé? Jeg tror lidt nu, når vi finder tilbage til det her, ikke? Så det tror jeg faktisk hjælper os med at finde tilbage. Det herovre. Lag. Laggy. Jeg tror bare, det her er et helt andet sted. Er du sikker? Ligner det? Ligner ikke et sted, vi har været rigtigt? Ja, ikke. Ligner det ikke helt, nej. Åh.
Måske skulle vi have gået tilbage i den normale verden, og så kommet ind, og så kunne vi se, hvor koordinaterne var i forhold til. Ja. Genkender vi noget herfra? Nope. Jeg kan ikke lige genkende noget. Hej, gris. Og vi er gået ret langt ind i helvede, faktisk. I helvede? Vi er faktisk gået rigtig langt væk. Vi er gået længere væk, end vi ville være i den normale verden, tror jeg. Åh. Jeg tror, vi bliver nødt til at gå tilbage. Jeg tror, vi er gået den forkerte vej, eller sådan noget. Videre. Jeg er ikke helt sikker. Hvilken vej vi faktisk skal gå. Heldigvis skal vi finde tilbage til der, hvor vi startede. Kan man se noget den her vej? Jeg skulle lige til at falde ned. Du må bare ikke skubbe mig ned der. Jeg tænkte også på sådan... Er der ikke? Hvad sker der, hvis man smider ind i de der enderøjne ud her? Det ved jeg ikke. Jeg har aldrig prøvet. Jeg tror ikke, der sker så meget. Skal jeg prøve? Vi kan lige prøve at gå her, lige gå ned ad broen her og så prøve. Det der undrer mig lige over, om de egentlig bliver ødelagt, eller hvad der sker. Kom, hvis jeg ikke kan finde ud af det. Hvis vi skal dig en magmadems... En magmacube? Ja, der. Se, nu falder ned til dig. Se. Smat. Jeg gør den linsen, den der linsen af Monica. De ser lidt søde ud. Fik du noget? Nej. Den gav ingenting. Jo. Prøv at kaste. Skal jeg prøve? Du kan prøve. Åh, man kan ikke trykke på knappen. Åh, okay, den laver ingenting. Det kunne være fedt, hvis de bare blev sådan sprang i luften eller sådan noget. Så river vi lige den her ned igen. Ja, det er nok en god idé. Skal jeg lige tage en jern... Hvor er der mange gris? Jeg vil have min jernblok! Den er ved din fugl. Giv mig! Gimme! Gimme more. Jeg tror også, når vi finder tilbage, så er det også der, vi er med til at sige bye bye. Ja, fordi klokken er også allerede mange. Det lader jeg slet ikke mærke til. Det gjorde jeg. Fuldstændig. Jeg fortalte det bare ikke, fordi så ville du sgu være god. Så er der ingen grund til at fortælle om. Er man sikker på, at det ikke er en anden? Jamen, det er jo ikke ret langt væk fra vores spawn igen. Altså sådan da. Jeg har så tænkt sådan, burde det ikke gå sådan super langt? Men når vi går så langt der i helvede, det er faktisk ret langt, vi har gået. Det er lidt underligt. Svensk, jeg kan se det! Der! Lige her! Har du fundet vores spawn? Jeg kan se det! Jeg kan se vores mob traps! Seriøst? Den der skal lige pilsen ned, den forkerte vej. Vi er faktisk gået den modsatte vej. Ja, jeg har lige fundet det. Hvis vi går, vi er faktisk ret tæt på vores normale, hvad hedder, indgang. Fuck, hvor fedt! Så vi skulle da ikke så langt væk igen. Vi er faktisk rigtig tæt på, vi er næsten bare en direkte vej næsten. Ej, hvor er det fedt! Fuck, hvor sweet! Og vi har gået den helt modsatte. Der er den misset mig. Noob. Jeg kan ikke flyve og ramme mig, jeg står stille! Den er lidt skræmmende. Det værste er, når den der går forbi mit view, ikke? Så mister jeg, hvor meget jeg har slået på blokken. Au! Fucking grisbæs, så smadrede mig lige fjes med sådan en eksplosion. Yeah! Yeah! Air rape! Nå, så jeg må ikke gøre det, du må gøre det. Yeah! Så vi skal... Prøv at se. Hvis vi går op her... Jeg tror faktisk, hvis vi går op her, så tror jeg faktisk, vi kommer tilbage til, hvor vi har det med herover er mobtrappen. Og det er en rigtig mobtrap. Det er det. Det er vores to, de der to skeletter, vi lavede. Jeg kan se det. Lol. Jeg ønsker, jeg kunne se... Hvis du står alene! Det var ikke vel. Hjælp mig! Skynd dig at spise æble. Hvorfor har jeg lagt den der?
Du må ikke stå i lava! Jeg lader ikke væk til lava! Hvor mange gange skal man fortælle det? Undskyld. Kom. Det var dagens drama. Mig i lava. Altså, hvis vi går her, den her vej, ikke? Hvis vi går den her vej. Åh, oh, nu kan jeg også godt se den. Ej, yes, vi skal også godt se det nu. Ja, kan du se det hele tiden? Fuck. Jeg er glad for, at du ikke stod der længere, fordi den der, hvor den er gas smadret. Der blev der altså hul i. Jeg synes, vi må på en eller anden måde komme over her. Hvis I kan se her. Lave sådan en slags bro lige, hvor jeg er. Så, jeg har lige lavet den sidste. Ja, nu skal vi faktisk bare lave, sådan vi kom op. Sådan en slags bro måske her. Hvordan kan vi gøre det? Vi kan bare lave det ud af træ. Ja. Yeah. Altså lige nu, der gør det ikke så meget, men det eneste er, at træ brænder. Jeg har cobblestone, hvis det er. Hvad ser du ikke der? Det er helt vildt nice, det kan vi da bare bruge. Ja. Du kunne også lave det, Svisk. Det skal. Du beskytter mig ordentligt, ja, ikke? Ja, og der er en i nærheden nu. Jeg er nemlig før kom til at give sådan et på min chef-knap, imens jeg gik der, så faldt jeg i. Åh, lord. Er du sikker på, at du tør at tage den her bro? Ja. Den skal bare have en lige have en til, sådan er nu en ret stor faktisk. Og så måske også gøre sådan, den har nogle kanter. Sådan her. Du ved godt, broen er faktisk sådan større end selve den der er det, vi lige kiggede på lige før. Sådan, nu er den ret sikker. Og så kan vi gå op. I god samvittighed. Jeg kan ikke lide den nu. Fuck! Chansen! Så skal vi kan gå op her, ikke? Lige her. Tre. Så regner jeg med... det er en trap. Regner med, at man kan gå ned her, for her er der en fakkel. Var det ikke her, hvor du fandt det der... Ja, hvor vi hentede de der dimser. Border. Nå, jeg synes, at vi går ned en omvej her. Ja. Kom, vi finder lige af det. Jeg tror, det var bedre, hvis vi lavede en bro mere. Ja, det tænker jeg også lidt. Okay. Faktisk, det er den der bro, der vi plejer at gå på. Sådan, kan vi ikke lave en bro over til den? Det synes jeg kunne være en meget god idé. Har du noget, vi kan lave en bro med? Har du mere cobblestone? Nej, nu har jeg dirt, og så har jeg træ. Hvor meget dirt har du? 64. Prøv at give mig, det kan vi også bruge. Vi kan også bruge træ, jeg tror også, det er fint nok problemet, at træ brænder. Ja, træ brænder jo, så det er lidt mere risikabelt. Hvad med dirt? Ja, dirt kan det vist ikke smadre. Dirty! Jeg tror, det går under den der kategori med ting, I ikke kan ødelægge. Gør det? Det tror jeg næsten. Uh! Jeg er så fucking bange for at komme til at slippe min control-knap lige nu. Ja, det eller min shift hedder det. Jeg har før gjort det. Og så falder man lige ned igennem. Ej, man skal virkelig passe. Det er også en meget risikabel ting at gøre det her. Jeg prøver at lave sådan en fin... Sådan en lille fin kant til det. Ja, så vi ikke falder helt ned, hvis det nu begynder at lagge, du ved. Ja. Fordi lagge, det kan virkelig bare ødelægge ens spil helt vildt. Sådan der. Så skal vi faktisk bare have en trap, så vi kommer op her. Sådan her. Jeg gør, det er bare sådan helt serious lige nu, sådan like... Jamen, mega seriøs, for en gang skyld direkte. Er det fordi, du er ligesom vores liv, der er på spil? Hvad? Nu er det vores Minecraft-liv, der er på spil. Ja. Og man kan bare stadig høre den der gæst, sådan... Okay, jeg kan ikke høre nogen gæst. Det er heldigt. Jeg
ikke hele tiden høre hende, og det er bare så creepy at høre på. Nej. Ja, nemlig. Og nu hørte jeg ikke nogen hyggelig lyd. Ja, det var det min? det lyder ligesom sådan en grotte lyd. Det vidste jeg ikke, man kunne høre her. Jeg er så fucking bange for at falde ned. Det kan jeg godt forstå. Det er jeg også lidt selv nu. Det er træls. Mit det lækker som... Åh! Oh! Åh. Oh. Hvorhenne? Åh, oh, du dræbte den. Den blev lige bange, sådan der... Skyd den på mig, skyd den på mig! Så... Det er lidt træls. Det er lidt træls, fordi mit det lækker så meget, at når jeg bare vil sætte én blok, så sætter den to. Åh, oh, træls. Ja. Det var sådan, jeg kan gøre det her sted lidt mere sikkert. Jeg var lige ved at hoppe ned, faktisk ved at falde ned der. Jeg var så tæt på at falde. Jesper. Det værste er, jeg ville faktisk gøre sikkerheden bedre, og så er jeg ved at falde. Det viser bare, hvor meget brug der er for, at vi gør det helt vildt sikkert lige nu, fordi lige her var jeg ved at falde. Dejlig sikkerhed. Fordi så har vi nemlig en direkte vej. Vi kunne faktisk bare lave en bro direkte over derovre fra herover til vores sted. Nu siger man, vi faktisk bare kunne have slået nogle blokke i stykker, og så havde vi haft den gang nærmest. Bæh, det er den nemme metode. Hjem, kære hjem! Fuck yeah! Jeg kan godt lide, at vi faktisk så har en gang nu til de end, hvor vi kom direkte derhen. Det er mega fedt, og det er ikke engang langt. Det er ikke engang langt væk endda. Det er ret praktisk. Det er mega praktisk. Jam, kære hjem. Jeg laver lige sådan, så man ikke kræsker at hoppe ud over, når man hopper op på den her. Ja, det er en god idé. Men jeg tager... Sviske! Vi kunne bare... Prøv lige at komme her. Nu skal du bare høre. Jeg så dig ude i siden, svisk. Hva? Jeg så dig lige før. Prøv at komme her. Hvis vi går herover, ikke? Har vi gjort noget dumt? Hvis vi går herover... Jeg kan se de der stænger, vi har lavet herfra. Det mener du bare ikke. Ja, det er det, jeg har sådan tænkt på, men jeg kunne bare ikke helt se, hvor vi skulle hen, 100%. Fuck det! Vi er hjemme! Det er der oversvist, lige der er den. Vi skal bare gå over det her. Vi skulle bare have en enkelt trappe op, så havde den været der. Åh, nederne, vi har gået sådan lang vej for ingenting, så... Skriv da, vi har lavet social infrastruktur hernede. Nu kan vi komme til og fra Mobtrap Must, for en end. Jamen, kære hjem! Fuck yeah! Fuck yeah! Så mangler vi at komme over i de end igen, sådan, fuck, what? Det vil bare være nederen. Okay, det gør vi ikke. Det er fucking nice, vi har det her nu. Så er vi kommet hjem, uden vi skulle gå hele vejen tilbage igen, så... Det er fucking sweet, der. Det er mega fedt. Og så kommer vi tilbage, og så regner det. Det er lol trist. Ja, ikke? Vi har skabt uro. Uro, ligesom sådan som en baby har. Lol svisk. Sviske, har du så mange diamanter, vi har nu? Hvor meget har vi? Vi må se. Vi har mange. Ja, ikke? Jeg har næsten først lyst til at lægge mine ting i næste gang. Jeg skal nok også til at sige farvel nu. Sviske, må jeg lave et enchant, inden vi stopper? Det må du gerne. Hvad synes du, jeg skal enchant? Jeg har level 30 lige nu, nemlig. Er der noget, du er ved at miste? Min pickaxe er halvt smadret. Så prøv pickaxe. Jeg kunne også godt enchant noget armor, men eneste af, jeg ved ikke helt, om jeg har lyst til at bruge level 30 på armor. Nå, jeg synes, du skal prøve pickaxe. Okay, der er nemlig en diamond pickaxe allerede ligger klar her. Uh. Er du klar? Mm. Okay. Turn this around. For noget godt. For noget fortune. Efficiency 4. Kun? Ja. Åh, nu. Og det der var lige level 30. Okay. Bullshit. Cunts fuck. Okay. Ja, jeg skal måske til at sige farvel nu. Man kan godt høre, du er træt. Og så også, fordi man skal jo også i skole i morgen nu. Ja, du skal.
Tager du nu fri igen? Jamen, der er ingen grund til, at jeg kommer i morgen, fordi i morgen det er programmeringstimer, som I nok, som de fleste, der ser min channel nok ved, så er jeg sådan okay god til det. Og har en stor fordel, fordi der er mange i hans klasse, som slet ikke kan finde ud af det. Det er jo, og det er jo lavet til, at alle kan være med fra starten af. Ja. Så meget af det der lige nu er de timer, det er sådan noget, hvor jeg bare kan sidde nærmest og sove, fordi der er ingen grund til, at jeg er der. Det er virkelig sådan jeg har jo lavet det der ting i så mange år alligevel, så jeg kan det. Det viser bare, hvor nørdet min sviske er. Hvad med dig? Jeg har lavet en sød tegning, som er på Tumblr, men den er ikke færdig. I må gerne se den. Det er en monsterpige. Ja, bogstaveligt talt monster. Så vi skal godt lide Monster Energy. Så skal I se tegning, men den er ikke færdig. Den er da halvfærdig, det er en færdig skitse. Så ja, folkens. Mange tak for, at I så med. Mange tak for, at I så med. Og vi håber, I kan lide den her episode. Og der er også mange af jer, der er rigtig mange faktisk. Det var lidt overraskende, hvor mange der egentlig savnede det egentlig. Så der var rigtig mange sådan. Men prøv bare at lave sådan en lille episode-sæson af et helt andet spil. Så var sådan, hvor bliver Minecraft der? Sådan, undskyld. Der var rigtig mange, der vi har lavet de her Just Check Rabbit episoder, der har skrevet det. Det var sådan, okay, er der så mange, der virkelig savner sådan? Men det var også en god ting, så ja, det fortsætter vi. Altså, vi sagde jo, I gerne ville fortsætte med Minecraft. Det var sådan, vi også gerne lige prøve noget andet. Ja, sådan. Det er også, hvis det var, så ville vi også prøve Castle Crashers på et tidspunkt og sådan noget. Men vi har ikke så mange, der havde anbefalet. Vi har desværre ikke lige en licens til det nu. Altså, vi har ikke købt spillet. Altså, jeg har det på Xbox, men sådan. Hvad har du lavet indenfor? Jeg kunne ikke holde mig. Hvorfor har du lavet et træ indenfor? Sviske, what the fuck? Du ved godt, hvad jeg lige har lavet, ikke? Du har brændt dig selv. Jeg brænder huset ned. Sviske, du fjerner det der ild. Fuck, det rammer gulvet! Sviske. Det er også det, du får ud af at gøre, og lave sådan nogle uartige ting indenfor. Nu har jeg også bare sådan en hurtig pickaxe på, så. Det er nok ikke den bedste måde at demonstrere det på. Men ja. Så selvfølgelig kommer der mere Minecraft-ekspedition. Men jeg ved ikke lige, hvor mange det kommer sådan lige her før efterårsferien. Fordi det er sådan, når der er efterårsferien, så kommer vi jo ikke til at lave nogen. Det kan vi allerede sige nu. Der kommer vi måske til at lave andre videoer. Vi har planlagt at lave videoer sammen i efterårsferien. Så i efterårsferien, der vil der nok ikke komme Minecraft-videoer. Der vil nok komme nogle andre videoer. Det vil være ret trist, hvis man er sådan de få gange om året, man er sammen, at man så sidder og bare spiller Minecraft. På hver sin bærbare. Det kan vi. Det kan jeg som Rita ikke klare, fordi så ser hun Amina hurtig. Hans er meget hurtigere end mig, og det kan jeg ikke fordrage. Hun er bare sådan en sådan, nej. Men hold kæft, jeg er altid så fucking langsom til at stoppe en episode. Det er så svært at sige farvel. Jeg hader at gøre det. Jeg hader også at sige farvel. Det er bare sådan, farvel er sådan like, hej hej. Noget ting. Men vi prøver alligevel at gøre det. Så ja, mange tak for jeres med, folkens. Og vi skal nok lave mere Minecraft igen. Det skal vi nok. Vi er tilbage igen, så det er hyggeligt. See y'all. Hej. Hej hej.